set lige meget, om det er en kat eller en hund, om det er store kattedyr i zoologisk have, eller om det er odder i akva, så er det altså meget, meget vigtigt at sørge for, at dyrene lige får mulighed for at udleve deres naturlige adfærd. Hvis hunden ikke bliver gået tur med, så får den altså en lidt underlig måde at være på. Det er også, tror jeg nok, de fleste mennesker vil synes, synd at lade være med at give hunden den mulighed. Vist andet er det også synd at lade være med at give odderen muligheden for at fange og nedlægge sit eget bytte.